Så er vi endelig kommet ud af hotellet. Det tog cirka et kvarter at tjekke ud, hvorefter jeg glemte mit visakort, eller jeg fik ikke mit visakort af receptionen. Og vi er sådan lidt forsinket, og vi ved ikke, om den her taxa koster 300 yuan, eller hvor meget den nu koster. Så håber vi når båden i tide, og det viser, at båden ikke kører hele vejen til Hangzhou. Men den stopper et eller andet sted, som vi ikke helt kan huske, hvad hedder. Så det bliver spændende. Vi ved ikke rigtigt, om taxichaufføren han ligger, fordi han er i hvert fald i søvn eller hvad. Men der er kun en time tilbage, maksimalt. Men det er stadig meget fint. Dyr er der også lidt af. Det er lidt svært at filme. Okay, hvad laver vi her? Vi skal afsted. Og det her er fuldt dernede. Det er Chengdu. Chengdu. Yes. Jeg på sådan et billetkontor, som vi blev sat af herovre et sted. Derovre på den anden side af rundkørslen. Og så pegede chaufføren lidt i forskellige retninger. Og vi er ret stolte af, at vi så har fundet det her. Den her butik. Som, fordi den ligner sådan lidt alle mulige andre butikker. Den eneste forskel var, at der var lige sådan et billede her. Af en ø. Det er spændende, om vi kommer til at filme det senere. Så starter vi måske om en halv times tid. Vi troede, det var klokken 11. Så vi har lige fundet den eneste plads, der var udendørs på båden. De andre, de sidder nede i hulen. Dernede ad trappen. Men det er som om, at de skal bruge noget træ her til at få gang i den her skorsten. Så det kan godt være, at vi ikke kan holde ud og sidde her. Men det der her, udsigten er...
parkere. Vi er kommet til Hangzhou, vores hotel. Meget fin udsigt. Men vi har ikke lyst til at stå op, fordi det regner. Derude der fjerne, der ligger en sø. West Lake skulle være meget flot. Vi har ikke lyst til at stå op. Og til gengæld så er det også svært at falde i søvn på grund af al den larm her ude fra trafikken. Ja, vi skal lige have historien. Jeg løb tør for batteri, mens alt var fryd og gammel på den der tur. Og vi mødte nogle rigtig søde kinesere, som gav os øl. Vi spillede ølspil med dem. Og frugt og hvad ved jeg. Og som så sagde, at de vidste godt, hvordan vi kunne komme til Hangzhou, fordi vi var herfra. Og så... hvad skete der så? Så kom vi til en eller anden by, som ikke ved, hvad hedder, hvor vi så ikke kunne følges med de der kinesere alligevel, fordi de skulle spise mad. Og så tog vi en bus til ja, det vi troede var Hangzhou. Det var bus nummer 4, det var sådan en offentlig transportmiddelbus. Men den tager os lige pludselig af ret hurtigt. Vi skulle have kørt i 2 timer, men vi blev sat af ret hurtigt, og så tog vi en anden bus nummer 4, som så satte os af efter 2 stop og pegede, så nogle folk, der pegede i en eller anden retning. Jeg finder mig selv. Og så, hvad hedder det? Jo, så gik vi så over til en taxa. Jeg ved ikke, måske havde der været en bus, og så sagde de, det bliver 200. Nej, jo 200 yuan. Og så kørte vi ud af det, tog rigtig, rigtig lang tid, og det kostede 400, kunne vi se, og 500, og mange penge. 500 blev det på taxameteret. 460. Og så lige pludselig, da vi kom ud af taxaen, så kostede det 700. Og så var vi sådan rimelig trætte, og vi kunne ikke rigtig finde ud af at sige, nej, nu går vi bare, selvom vi havde vores tasker. Så vi kom af med 700 yuan. Ja. Og så var vi så ude og gå en tur her. I det der Hangzhou. Det er meget fint, når det bliver vådt med forårstræer. Så slumper det lidt. Det er ham der, han filmer os ham derovre. Hvorhen? Den er orange. Han har lige taget et billede af os med en mobiltelefon. Har vi de der... Skal jeg have bådene? Pleasure boat. Det er ikke fordi, det er så spændende, det der sker omkring. Nej, men det skal jo regne. Det skal jo regne i Long... Hvor er vi henne? Hangzhou. Det står der i turistguiden, at det gør det i maj og april. Og marts. Så det hører med. Og der er fine paraplyer. Og her er udsigten. Det hele er tålet.